Oliver, tillykke med, at du har forlænget aftalen i AGF til 2023. Hvordan har du det? Jeg har det rigtig fint. Det har været en god dialog og respektfuld dialog igennem en længere periode, og nu er vi så nået til enighed, og det er selvfølgelig gode nyheder for mig og for os i klubben. Så. Hvorfor er det, du har valgt at forlænge din aftale med AGF? Det synes jeg var meget naturligt. Vi åbnede allerede dialogen tidligt, og vi har været glade for samarbejdet. Altså, jeg har været glad for samarbejdet, og klubben har været glad for samarbejdet, så det virker som et naturligt skridt. Og nu gælder det også Aarhus for dig sådan rigtigt. Nu mærker du byen og det hele, du skal flytte op. Hvordan bliver det? Det er specielt. Vi har været glade for at bo i Odense, men på den anden side så glæder vi os også til at flytte til Smiles by. Og ja, det bliver selvfølgelig nogle omvæltninger med flytteprocesser og alt muligt, men det er vi klar til. Og ja, jeg glæder mig til at komme tættere på og få et endnu bedre kendskab til byen, helt klart. Du har jo kendt TGF i lang tid, fordi du er en del af Superligaen og den slags ting. Nu kender du klubben indenfra. Hvad er det for en oplevelse, du har fået her indtil videre? Det er en klub med rigtig godt styr på tingene. Jeg synes virkelig, både stabmæssigt og trupmæssigt og facilitetsmæssigt, der spiller tingene. Og for mit eget vedkommende, også i henhold til forlængelsen, der har der ikke været så meget at tænke over. Jeg har været rigtig glad for at være her, og fortsat rigtig glad for at være her. Så i fremtiden glæder jeg mig bare til at bygge endnu mere på. Ja, hvad håber du, at du kan opnå her på den korte bane i hvert fald, men også på den lange bane? Nu er det jo helt frem til 2023. Ja. Jeg håber, at vi på den korte bane kan opnå en høj placering i Superligaen. Jeg håber, at vi kan komme op og spille om lidt mere end det, vi har spillet om her i efteråret. Jeg synes, i efteråret der havde vi en kurve, der gik opad. Vi startede sløjt og kom så rigtig, rigtig godt efter det. Jeg sluttede stærkt af i Superligaen, så det skal vi, vi skal sørge for at komme bravende ud her i foråret og komme med en masse sult og en masse agerighed. Det er super vigtigt. Og selvfølgelig på den lidt længere bane, jamen, så håber jeg, at det er der, vi skal op og kæmpe mere om nogle sjove ting, op og duellere og være kompetenter helt, helt længst fremme. Det er helt klart mit mål, og det er også klubbens mål.